Nu vil jeg starte med at tale en lille smule om, hvordan vi starter den opstigningsproces, som vi alle sammen er i gang med, for at komme ind i de nye energier, der er i den nye vibration. For mange år siden, mange tusind år siden, der befandt de energier sig, som vi er på vej ind i, de befandt sig allerede på jorden. Dengang levede vi i de energier, fuldstændig i overensstemmelse med universet. Vi levede i overensstemmelse med naturen, og vi vidste på det tidspunkt, at alting var energi. Og vi vidste, at det var muligt at få kontakt til andre dimensioner igennem vores eget energisystem. Vi levede her på jorden som mestre, velvidende, at alt hvad der var, det var Gud, og at vi var en del af det. Og som tiden gik, så begyndte vi at glemme de ting. Vi begyndte at fokusere mere på magt. Vi begyndte at lave systemer i form af religioner. Og det gjorde så, at mennesker blev sat i kasser og rammer. Og det blev så styret af de stærkeste. Og vi blev undertrykt. Gud blev til en streng hersker, og vi var de underdanige. Vi fik at vide, at vi var skyldige. Vi fik sat arvesynden på os i den vestlige verden, blandt andet. Og på den måde glemte vi, hvem vi var. Vi glemte, hvad sand kærlighed egentlig er. Og vi glemte det, som jeg mener, at Jesus rent faktisk sagde i Bibelen, at vi er en del af Gud, og Gud er kærlighed. Det blev omfortolket, og Bibelen blev skabt af mennesker, ikke af Gud. Og sådan fortsatte det. Vi begyndte at bekrige hinanden, skændes med hinanden. Og i dag sidder mange af os tilbage med en følelse af, at vi ikke er noget værd, og at vi skal kæmpe for at blive til noget. Og det er det, jeg kalder arvesynden. Den lever stadig i os alle, selvom vi ikke er religiøse længere i Danmark. I hvert fald ikke i den grad, man var før i tiden. Det er det, vi i dag kalder janteloven. Så der er lang vej tilbage igen. Tilbage til dem, vi engang var. Mennesker, der levede i overensstemmelse med energien. Derfor skal vi nu hver især begynde at sige det fra, vi har lært. Alle de negative ting om, at vi ikke er noget, hvis vi ikke følger de systemer, der er blevet stillet op i det her samfund. Og vi taler om alle systemerne. Alle systemerne i det her samfund skal vi begynde at betvivle. Vi skal ruske op i dem, og vi skal tale om vi ikke kan gøre tingene på en anden måde. Og det kan vi. Og det er det, som vi MS-folk er i gang med nu. Det er hårdt at gå imod autoritære systemer, som vi har lært, når vi har vokset op, at det er altså sandheden, og det er sådan, man gør det.
Og det er endnu sværere at være pioner på det, fordi at pionerer, de bliver skudt ned. Men jeg tror jo, at en eller anden dag, så vil det blive sådan, at vi lever efter nogle helt andre regler i det her samfund. Og vi vil tænke tilbage på den tid, vi lever i nu, og tænk engang, at vi levede under sådan nogle stramme forhold. Sådan nogle illusoriske forhold. For vi lever ikke i virkeligheden. Vi lever i et tankespind, skabt af magt og penge, og ikke ifølge vores hjertes naturlige stemme, der siger, at vi skal være der, hvor vores hjerte fortæller os, at vi skal være, og at vi skal give slip. Vi skal finde mesteren i os selv frem igen. Den mester, som dengang for tusindvis af år siden levede et liv i fuld overensstemmelse med hvem han var, og hvad der skete lige nu og her. Som ikke bekymrede sig om fremtiden og realkreditlån og sygdomme såsom sklerose eller diabetes, som er påført af, efter min mening, det mad vi spiser, som ikke er rigtig mad. Vi skal tilbage dertil, hvor vi kan være sammen med hinanden, uden at have begrænsninger på os selv, på vores krop. Vi skal nå dertil, hvor vi kan kramme hinanden, uden at være helt stive i vores holdning, og uden at føle, nu kom jeg lidt for tæt på, eller må jeg godt kramme, eller må jeg ikke kramme. Vi skal komme dertil, hvor vi kan være okay med at være sammen med os selv, og være okay med at være sammen med hinanden, hvor vi kan dele med hinanden, hvor vi kan sige vores følelser højt til hinanden, hvor vi kan græde sammen, hvor vi kan grine sammen. Sikkert over en frihed det vil være, hvis vi bare kunne være sammen, uden skam over at opføre os, som vi i reglen er. Men bare være og føle os trygge ved at være sammen med andre, som også er dem, de er. Og acceptere dem for dem, de er. Der er mange grænser, der skal overskrides. Også for mig. For jeg har i den grad også fået begrænset mig selv igennem den lærdom, jeg har fået i mit liv. Men jeg tager udfordringen op. Det bliver sjovt. Og det kan kun blive godt. Hvordan starter vi så vores egen opstigningsproces? Er du villig til at sige højt for dig selv, for andre mennesker, jeg er mester, jeg er engel, jeg er Gud, jeg er gudinde. Du er også Gud, og jeg elsker dig, fordi du er Gud, ligesom jeg elsker mig selv, fordi jeg er Gud. Og sådan er vi alle mennesker en del af det. Vi er alle mestre, vi er alle engle. Er du villig til at sige det? Hvad gør det ved dig, når du sætter dig og siger det højt? Der skal du nå til. Og det gør du ved at tage et enkelt skridt. Og det er intention. Intentionen om at blive ren. Det er den intention, du skal have i dit hjerte. Du skal med alt, hvad du tror på, alt hvad du er, have intentionen om, at du vil opstige, og at du vil med i den her nye vibration. At du vil være med i den energi. Og hvis du holder den intention, jamen så kører det derudad. Og så vil du opleve mange forskellige ting og sager.
Måske en masse udfordringer. Måske vil du opleve ringen for ørerne, fordi du bliver healet i et væk, når man er i gang med at opstige. Måske vil du opleve tab. Måske vil du opleve kærlighed. Men der kommer mange ting, fordi at for at opstige, skal du også afslutte. Du skal give slip. Og det gør vi som regel bedst, når vi bliver provokeret ud i situationer, som får os til at slippe. Vi vil møde mennesker, som vil være katalysatorer for følelser inde i os, som vil sætte noget i gang inde i os, sådan så at vi får lettere ved at nærme os energien. Det kan være ubehagelige mennesker, men det vil også være gode, dejlige mennesker, som vil lære os, hvordan vi gør. Det er en proces, den kan tage lang tid, den kan tage kortere tid. Det kommer an på, hvem du er, det kommer an på, hvordan du håndterer det. Men intentionen er koden. Og så er det et spørgsmål om at træde ind i den mester, vi hver især er. Tag mesteren på dig, ligesom du tager en kappe på dig. Og opleve, at den mester skinner indefra. Den skinner inde fra det aller dybeste sted inde i dig. Fordi den mester er kilden. Den mester er Gud. Og Gud findes inde i dig. Der findes en latent glæde inde i alle mennesker. Der findes ikke nogen latent sorg inde i alle mennesker. Det kan godt føles sådan samtidig, fordi sorg er svært at slippe. Men der findes ikke noget negativt, som er givet inde i os. Det er noget, som forekommer inde i os, fordi vi har vendt os bort fra det gode. Det gode er den latente glæde, der altid findes inde i alle mennesker. Og når du lukker dine øjne og retter henvendelse til den, så vil du kunne mærke, at du faktisk har den følelse af glæde inde i dig. Selv i de hårdeste stunder vil den være til stede. Og det er der, vi skal hen. Det føles fantastisk, når man er der. Og jo mere man er der, jo mere har man lyst til at vende tilbage.